Nogle ting, jeg skal tjekke ud. Musikvideoer, for eksempel rene... der tror jeg, jeg skal tjekke ud med en, der hedder 3O Black. Der hedder Up in the Club with my Glock. Og det er et contemporary piece of art, der faktisk har færre views end Louis VALUTA lige pt. Men jeg synes, det er et fantastisk stykke musik. Du kan ikke inkriminere dig selv så meget på så kort tid. Andet at sige, at du er oppe på klubben med Glock. Og så er det hele skudt med sådan et hæftigt lilla filter over. Og så står det bare en masse bros og bruger ud med deres fucking... deres Glocks. Fantastisk musikvideo. Fantastisk stykke musik. Kæmpe inspiration for Louis. Tjek det ud. 3O Black og... Hvad sådan er nu noget? Ja, bare skriv ud. Up in the club with my Glock. Så burde den komme. Tak så mange. Tak så mange, der hedder det. Skal jeg sige så. Lil Boovie. Med Check er også en virkelig, virkelig god musikvideo. Ny kunstner fra New York. Ikke så kendt endnu. Jeg tror, han skal nok blive stor. Og det er faktisk også ligegyldigt, fordi jeg har fået det, jeg skal bruge. Han har lavet god musik, som jeg kan lide, så kan jeg egentlig rave mig, om han bliver stor. men i hvert fald, hvis I kan lide det, jeg kan lide, hvis I kan lide Louis, så tjek Lil Boovie ud. Så vil hej Louis garanti for, at I også kommer til at kunne lide det. I skal tjekke Ugly Guard ud. Han har gang i nogle rigtig, rigtig fede ting. I skal følge ham på Instagram, I skal følge ham på Snapchat. I skal tjekke hans nummer Water ud. I skal tjekke hans nummer Bitch ud. Han producerer selv. Han har det fedeste beat tag i verden. Thanks, Ugly God. Så tjek det ud. Så som jeg også nævnte tidligere, Stack Bundles, rest in peace, Far Rockaway. Hvad hedder det? Ham skal tjekke ud. Der er ikke så mange, der kender ham. Fantastisk rapper. Blev skudt i hovedet i lobbyen på sin bygning i, var det 08, desværre, rest in peace. Men fucking, tjek ham ud. Alt med Stack. Han har nogle sindssyge freestyles, der ligger på nettet. Det er jo ved at være vintage efterhånden. Det er snart 10 år gammel til. Fuck, hvor blev Louis gammel over det, man. Damn, særlig. Men tjek det ud. Det er fucking sindssygt. Og så vil jeg gerne slutte af med at sige, at jeg synes, I skal gå ind. Følg mig på den her. I skal gå ind på YouTube. Så I skriver Leprechaun Mobile Alabama. Og så skal I, så har jeg ikke sagt for meget.